Bladet i bogen så vender let. Det er et billedsprog på en lier og en søger. Under veløvede hænder, let som en fjer. Det er de akademiske folk, som de leder hurtigt gennem bøgerne efter hvad de end søger. Bladet i skoven så vender lettere dog. Det er det her med, at man finder det lettere ude i naturen, og at det ikke er de veløvede hænder, der finder det, det er almen, der finder det. Og i strofe 3, der Bladet i verden så vender som et lykkespil. Det er altså ligesom en sammenligning på hasardspil, altså et kortspil, under usynlige hænder, som Gud det vil. Altså det er ligesom en ukendt skæbne, man har, og de usynlige hænder, det er så Guds hænder. Det er så Gud, der sådan ligesom bestemmer din skæbne, hvordan hasardspillet det udfolder sig. Og i 4'eren, der er bladet som Herren det vil vente sig tit. Det er ligesom et billede på, at Gud kan sagtens vende sig imod en, men han kan også hjælpe en, hvis det går ilde. Det står, når det gik Danmark ilde, vende sig blidt. Altså, han vender bladet blidt, når det virkelig går dårligt for Danmark. Og så har vi kigget på de 3 arme igennem salmen her. Og hvis du tager den første. Det er den religiøse, hvor vi har det her romantiske organismetanke. Kristendommen, den skal gøres folkelig. Overvindelse af døden. Det er sådan hans første arme. Altså den religiøse ved at bruge Gud som den, der bestemmer. Ja, han bruger meget Gud gennem historien og hans religion. Og 2'eren, det er lidt den der selvbevidstgørelse og demokratiske tankegang. Altså det der med, at du ligesom har det her hasardspil der, du har ligesom din egen lykke. Du kan selv bestemme, hvordan ligesom dit liv skal udfalde, men selvom Gud stadig bestemmer, hvordan din lykke vender. Så har vi den tredje, som er det sproglige modersmål, altså den er nationalisering. Og det, altså, vi ser ikke sådan tegn på sprog jo, udover at det selvfølgelig er dansk, men vi ser, at Danmark bliver nævnt, og det er vores modersmål, og vi har Gud i ryggen. Ja, og så lige for at opsummere, så har vi lige lavet en lille kort resumé af alle stroferne. Og strofe 1, det handler også om, at man higer og søger i gamle bøger. Og strofe 2, det er, at man vender bladet lettere i skoven. Altså man finder informationen bedre i naturen. Så strofe 3, lykken er som et kortspil. Man ved aldrig, om man er uheldig eller uheldig. Og strofe 4, Herren holder over os, hvis det går os ilde. Ja. Og så har vi også en sammenligning i strofe 3 her. Altså bladet i verden så vender som et lykkespil. Altså der bliver det her naturlige blad ligesom sammenlignet med et lykkespil.